jeg er her til at vise jer, hvordan man laver en CS-movie. David G. kalder de mig også. Og netop fordi jeg vil lave den her, det er fordi, der er nogle folk, der simpelthen gerne vil lære at lave en kvalitetsmovie. Og ja, jeg har fået vist jer det, fordi jeg vil gerne sprede med viden ud. Det jeg skal starte med, det er, at I downloader 3 forskellige filer. Movie Making Hood, som fjerner CSGO-hooden, meget simpelt. Beholder crosshair, begynder dead note-testen og chatten. Men chatten kan vi også fjerne, men det fortæller jeg senere. Meget simpelt, du trykker download. Og du downloader også den her. Du trykker download her. Og det hele ligger på, bloggen. Explain-bloggen jeg har skrevet. Og det hele burde være gået til. Du smider bare det hele ind i CSGO-mappen. Nu åbner jeg lige. Jeg har downloadet det, så jeg åbner det bare lige her. Hood. Og som I kan se, Steam Apps, Common, Counter Global Offensive, CSGO, Resources, Flash. Meget simpelt at gå til. Den er jo sat ind for dig allerede forvejen, så du kan bare smide den ind. Du kan bare sende mappen herud til, og så kan du bare smide den ind her og sådan der. Addons mappen, den er her. Der fjerner du bare movie, bindestreg, og den er space der, så der kun står addons. Og det den her gør, det er simpelthen at give dig lov til at nogle ekstra funktioner, når du skal til at lave movies og sådan noget, som normalt er ulovligt at bruge, fordi at du ikke vil blive bandet. Vi er væk. Og de mapper, 2 smider mapper ind. Husk at lave en backup af resources, CFG og addons, hvis du har det. Jeg har for eksempel lige nu lavet movie. Jeg har min movie config til og movie resources og addons. Jeg har en CFG real og resources real, og jeg ændrer bare navne på dem. CFG real og resources der, når jeg skal spille CSGO. Og de her 3 andre er til movies, så de her 3 ændrer jeg til bindestreg movie, når jeg skal til at optage. Det hele burde være gået til. Og et program, du skal downloade mere er Virtual Dupe. Det er simpelt gratis, og det er den, der ligesom skal lave dine videoer. Og så Vegas, det er selveste klipningsvideo. Så vi starter med at gå ind i Counter-Strike. Husk at gå ind i Properties, sæt Launchers til Insecure, fordi du gerne vil have den her command, fordi du gerne vil, at add-on virker ikke, før du har sat den til, fordi du skal kun kunne joine on-back server, fordi at det er ligesom et cheat det her. Og hvis du bruger det, mens du spiller CS, jamen, så går det bare ikke så godt. Så bliver du backbandet. Det skal lige siges, at jeg har spillet Gathers Insecure, men det er fordi, der ikke er back på serverne. Jeg er ikke bandet, som I kan se. Nu. Jeg snyder af. Jeg er ikke ligesom Voltex og Smash. Men du sætter netop bare for at kunne trick den her add-on, som kan hjælpe dig til at lave movies. Og det er jo det, vi gerne vil have. Så meget simpelt, du sætter den her til under launch options, og så åbner du CS. Og jeg har allerede åbnet den her. Nu stopper den lige hurtigt. Ser til den lægger lidt, så jeg mener lidt til den er loadet. Yes. Vi zoomer lidt, og så trykker stop. Og så kommer du selvfølgelig se, at grunden til at netop have valgt Windows Mode, det er fordi, at jeg gerne vil have, at det er meget nemmere at arbejde i, så jeg hurtigt kan gå igennem vinduer. Men den her opløsning, det er allerede 720p, som I kan se på nogle videoer. Og det må vi starte på, da vi går ind i options, og så går vi i videoer. Og du sætter allerede alle de ting til high, alle de ting, som du kender. Og så sætter du i Windows Mode 1600 til 900 widescreen, hvis det er det, du har lyst til at optage. Men det vigtigste er bare, at du er alt det på high, det højeste, du muligt kan få, for at få den bedste kvalitet, når du optager. Og når du har gjort det, så går du ind i konsollen, og så finder du en eller anden demo, du gerne vil spille. Vi siger komplet mod Western Walls, og det er den demo, jeg havde lige før. Det der er irriterende ved CSGO, når du skal optage, det er, at du kan ikke spole tilbage. Hvis du skal spole tilbage, og du er nødt til at starte demo forvej, eller finde tick raten og trykke go to, så skal den ligesom load hele demo igen. Der er ikke noget, der hedder spole forfra. Der er kun noget, der hedder fremad og tilbage. Nu vil jeg lige vise jer, hvad er det egentlig, at den add-on mappe gør. Add-on mappe giver dig mulighed for at lave Draw View Model 0, så den fjerner sin model. Og den gør også, så du kan lave host framerate nu på 180, og det er den jeg bruger, men jeg sender lige på 0. Og det er den normale, det er det du normalt har, når du åbner CSGO, men
spørgsmålet er bare senere hen, hvor mange billeder du gerne vil tage, når du skal optage, men det fortæller jeg hurtigt senere. Og den åbner også mulighed for at lave debug for, det betyder ligesom sådan lave zoom ind, så du kan lave gode, flotte kameravinkler med en meget god for. Field of view kalder jeg det også. Men nu tager vi lige modellen tilbage og starter. Som I kan se, for at åbne den her, så skal du bare trykke Shift for F2 og resume lidt en video for at se, hvilken kamp der er. Vi spoler lidt frem. Det er Kane, der smider en smoke, så det er en Kane-video, vi er ude i her. Som I kan se, så kan vi trykke pause, go to, mange tekst, spole frem, speed. Men hvis du skal tilbage, så skal du skrive tilbage på nogle tekst. Der er ikke mulighed. Der er ikke mulighed for at bare spole tilbage. Og det er det, der er så dårligt ved det her nye CSGO. Men ja, vi må arbejde med det, man har. Det er ikke det samme som 1,6, desværre. Og som man kan se, har vi lige nu en knife-runde. Og vi siger, at vi gerne vil optage en knife-runde. Host framerate er lavet til at spole demo normalt, men det kan også bruges til, hvor mange frames du gerne vil optage med. Og jeg optager normalt med 180 frames, fordi jeg synes, det er et godt tal, og det er nok det bedste, hvis man skal have 30 fps ud af en video. Så 3, 6, 9, 12, 15, 18. Men ganger det altså med 5 for at få den bedste kvalitet eller mere. Det er i hvert fald min lille movie making regel. Nu skal man ud på Sony Vegas på 30 fps. Nu er den til 180, og den måde du ligesom starter med at optage en film, det er at du har en command, der hedder Start Movie, og en command, der hedder End Movie, som du kan se er skrevet her. Og jeg har allerede bindet de her til bare en F4 og bare en F5, og så bare en F3 til host frame rate 180. Det er bare, nogle gange så gider den ikke at være der. Og Start Movie, det er, så starter man med at begynde at tage billeder, så kommer der masser af billeder, 180 billeder i sekundet kommer der i den her mappe her, CSGO-mappen. Og det bliver kaldet 1-1, og F5, det betyder end movie, det betyder, at du stopper med at optage, fordi nu er du færdig med klippet. Og så kommer det store spørgsmål, hvordan fjerner jeg teksten? Det er meget simpelt. Du trykker bare Y, når du skal til at optage. Og Y, det er, ja, det er bare at trykke Y, og så er ligesom når du normalt skriver CS, så åbner den jo selvest hele chatboxen. Men det mappen har gjort, eller den der SPPDL HUD fjerner ting. Det den har gjort, det er, at den har gjort, at når du trykker Y, så fjerner den hele chatten. Så hver gang du skal til at optage, skal du først trykke F4, og så trykke Y, og så skal du optage, og så vende når du er færdig med at optage, og så trykke Escape, for ligesom at få chatten frem igen, og trykke F5. Så det betyder, der skal du cutte noget af det i Sony Vegas. Nu viser jeg lige et godt eksempel på, hvordan man optager. Og for at få den her crosshair væk, eller den her cursor, jeg har den her hvide en her rundt, så det du skal gøre, det er bare trykke Resume, trykke Escape, og som du kan se, så er cursoren væk, og så trykker jeg F4 for optag, og så trykker Y for at fjerne teksten. Og som du kan se, optager den nu med 180 billeder per sekund. Og knife-kampen er ikke så interessant. Single hop der, dulle lidt rundt der. Han har det hyggeligt. Og ja, det går lige. De skal til en knife, den bliver spændende. 5 aber mod 5 aber. CTT. Western Wolves imod Kanes hold. Du havde highlights sidste uge med AB'en, kan jeg huske. Det var det, jeg lavede af her. Det var faktisk spændende demo her. Så smidt en decoy. Det var ret flot. Men det burde være nok sekunder. Det er nok 3-4 sekunder. Det kan godt tage lidt tid at optage, men ja, sådan er det bare. Man må sgu optage. Og man må bruge tid på det. Og så trykker du Escape, som du kan se, jeg gør. Så kommer chatten frem igen. Og så trykker du F5. Og grund til, at du netop ikke bare kan trykke F5, fordi at i CS, der er det bare sådan, at når du trykker på en command, og den holder dig ligesom chat, du kan ikke trykke Escape, når du trykker chat, når du spiller CS. Du er nødt til at gå ud af chatten, før du kan trykke Escape. Det er bare sådan basic rule. Og som du kan se nu, så har vi jo masser af billeder her. Og hvordan bliver det til en CS-movie? Det finder vi ud af nu. Du har downloadet Virtual Dupe, som er et program, der kan formate billeder til video. Og man kan se, at vi lavet den her video, hvor der bliver lidt hoppet rundt, kastet decoy, de sjove ting, sjove set her.
Og det vigtigste helt her er bare, at det eneste du skal bruge det til her, det er at ændre framerate og så lave videoen. 180 framerate, netop fordi der var host framerate på 180, du optog 180 billeder i sekunder. Det betyder altså, at når der skal gå 1 sekund i videoen, bliver der afspillet 180 billeder. Meget simpelt. Lige at gå til 180, 180. OK. Og så trykker du Save as AVI. Og så, ja, vi putter bare skrivebordet, fordi det er det nemmeste. Og imens den render, så sætter vi en 1-1. En god måde at holde sorteret der på, det er at give dem navne. Ligesom jeg har gjort her i Sony Vegas, hvor jeg skrev David G. Spray Down, David G. Glock, og så er der Glock-videoen og audioen og alle de her ting. Som giver mening. Og imens den optager, så kommer det hurtigt tilbage. Som I kan se, nu har jeg videoen hernede på den. Der står 1.1. Og CS, det er stået åben. Og grund til Windows Mode, som jeg sagde tidligere, det er meget nemmere at arbejde i. Og så har vi lydfilen. Lydfilen hedder også bare 1.1, og den flytter jo bare ud. Og så fjerner vi alle de her filer. Her billedfiler. Der kan vi lukke den her, sådan der. Og så fjerner vi den her billedfil. Nu har vi service til videoen, og vi har lydklip. Så nu er der Sony Vegas, og så har du selvfølgelig Sony Vegas her. Og så meget simpelthen, du smider klippen herinde. Du har et andet, som er deroppe. Du har lydfilen, der er her. Og de er trods alt lige lange, men vi vil gerne have noget af det første chat væk. Det er allerede starten her faktisk. Vi fjerner lidt her, og så er knifen lidt tilbage. Og så er lidt chat her. Og vi så lidt den over. Og så sætter vi fade på, så det er lidt flot. Og som du kan se, så har vi en lille video her. Tænk på draft, men vi kan ikke trække det. Yes, og så kan du gøre løft som et klip her. Så kan vi lige putte lidt color grading på, som jeg bruger. Curves, Sony Vegas curves. Grey Blue 2. Og vi tager lige den anden, den er lidt flottere. Ja. Jeg tager den her. Og som man kan se nu, så har jeg lavet et meget simpelt CS-klip med god kvalitet. Og der er masser af måder at rende på, men jeg vil give den mest simpleste måde at rende på. Du går under Windows Media Video V11. Det er forskelligt, men bare WNV. Og så går du ind i en eller anden, så kan du Custom Template. Og det er Vegas Pro 11 jeg bruger. 10 ser lidt anderledes ud, men du burde forstå, hvordan det virker. Og kosten, og så sætter du til den opløsning, du er optaget i. Og det kan jeg huske fra, hvad jeg har lavet. 30 fps, seconds per frame, video smooth 500, bitrate 8. Og det burde være lige gået til. Så du kan se, det bliver spillet 30 frames i sekundet, 3, 6, 9, 12, 15, 18. Det betyder 5 gange, det betyder, det burde se relativt godt ud. Bitrate på 8, bitrate er bare, hvor god kvalitet det skal være. Og det var det. Jeg tog det OK, og så vælger du bare ud, vi vælger ud dokumenter, som du kan se, så kalder vi den knife www, trykker render. Ja, der er allerede en, så render den stille og roligt. Vi skal bare huske at separere de her to mapper her, I har. Det her med CFG Resources og Add-ons, og så CFG og Resources til den real og ikke real, så I har to forskellige mapper, I kan have med. Hvis I gerne vil have at vide, hvordan man ligesom kan rende på forskellige måder, og den der MP4, som alle snakker om, X264, som render relativt ud i god kvalitet til YouTube, i forhold til hvor meget det fylder. Men det her er den nemmeste måde, fordi det er Sony Vegas, du har det hele i hånden, og det burde være super let at gå til. Nu har vi fx lavet videoen, trykker åben, og så har vi videoklippet her. Som du kan se, så er det jo bare stille og roligt, det bliver knife-let, 180 frames, og det er lige til at gå til. Så, gutter, I har det.
Det er Movie Making Guide. David, how to make a CSGO quality movie in seconds.